Hvorfor begår nogle børn og unge kriminalitet, mens andre ikke gør? Kriminelle handlinger opstår i et samspil mellem indre og ydre faktorer. Et samspil, som afgør, om mennesker ser og vælger kriminalitet som en mulig handling i den situation, de står i. Vores omgivelser er en væsentlig faktor i forhold til kriminalitet. En person kan for eksempel afholde sig fra at begå kriminalitet, hvis det omgivende miljø fordømmer det. Omvendt er der miljøer, hvor kriminalitet er acceptabelt og udtryk for en social norm. Man taler om kriminogene miljøer. Her kan den samme person være mere fristet til at begå kriminalitet, hvis personens egen moral ikke står i vejen for det. Vores moral og selvkontrol er derfor væsentlige indre faktorer, der kan påvirke kriminelle handlinger. Hvis en person havde syntes, at en kriminel handling var moralsk forkert, og at den havde givet en følelse af skam eller skyld, så ville personen sjældent have overvejet en kriminel handling som en mulighed. En persons grad af selvkontrol og evne til at modstå fristelser og gruppepres udefra, ville også have været en stopklods for aktivt og bevidst at vælge en kriminel handling. Men hvordan kan man så arbejde med det enkelte barns omgivelser, moral og selvkontrol, enten direkte eller gennem andre, så barnet kan modstå kriminalitet? Nogle børn vokser op i miljøer, som udsætter dem for afvigende normer og muligheder for kriminelle handlinger. Det kan være i områder, hvor kriminalitet er mere koncentreret. Men man kan skærme børnene for risikofyldte miljøer, områder og situationer uden voksenopsyn. Det kan for eksempel ske gennem udfordrende og involverende fritidstilbud i et sikkert miljø med kompetente voksne, ved at skabe en positiv og inkluderende klassekultur, eller ved at danne forældrenetværk. Børn vokser heller ikke op med de samme forudsætninger for at udvikle høj moral og selvkontrol. Det er afhængigt af, om de fra barnsben har haft støttende og stabile voksne. Men man kan styrke det enkelte barns moral og selvkontrol på forskellige måder. Støttende og stabile voksne i familien, skolen eller i fritiden kan lære barnet acceptable værdier og normer. Og vise, at de griber ind ved normbrud. Og hvor der er behov, kan sundhedsplejen og forældreprogrammer hjælpe familien med at blive gode rollemodeller for barnet. Barnets sociale, følelsesmæssige og kognitive udvikling kan styrkes af engagerende voksne, som lærer barnet at håndtere konflikter og være hjælpsom og ansvarlig. De voksne omkring barnet kan for eksempel være en pædagog eller en lærer, en træner, mentor eller et betydningsfuldt familiemedlem, som ved at udtrykke positive forventninger, giver barnet en tiltro til egne evner. Og hvis barnet har tiltro til egne evner og kan takle konflikter på en god måde, er det nemmere at modstå gruppepres udefra. Kriminalitet er altså ikke noget, der bor i nogle bestemte personer eller miljøer. Kriminelle handlinger opstår i et samspil mellem persons indre karaktertræk og det omgivende miljøs normer og forventninger.